jagt- og fiskeri. Jeg har aldrig nogen garantier. Overhovedet ikke. Min fætter Jesper har en stor kærlighed til naturen og fritidsaktiviteter. Han er fritidsjæger og vildmand. Jeg er tv-tilrettelægger her på Kanal Vest og har samme kærlighed til naturen, så det var derfor oplagt at tage på tur sammen. Den har helt perfekt. Den er ikke for meget, ikke for lidt. Her i sæson 2 skal vi på hummerjagt, men hummeren er ikke det eneste, vi fanger. Den her gang skal vi til Struer, og derfra skal vi ud og bolde os i Limfjordens store spisekammer. Altså normalt er, at de kan jo, hvis de er lukket, så er det altså, beholder de jo vandet i den. Ja. Og så holder de sig levende på den måde. Men når du køber dem i butikkerne, så er de jo ikke i vand. Nej. Så er de sådan en kasse, men hvis du ligger dem med den der, det runde nedad, så er der vand i, og så dør de ikke. Okay. Hvis du vender dem sådan der, så dør de. Ja, så begynder de at hælde ud. Ja. Nu kan vi se den her. Jeg lå ikke mærke til, at den der, den var død. Men den er faktisk død. Der er ikke noget i den. Nå. Du kan høre, den er hul. Okay. Og der er ikke noget vand i. Det er først nu, jeg lægger mærke til det, fordi jeg lige kigget ind. Der er faktisk bare mudder i. Okay. Nå, ja. Der er ikke meget ved den. Nej. Den kan du få. Ja. Ja. Nå, det var nu nåede vi ikke at se det, men det var faktisk en af de lokale. Det var en limfjordsøsters. Det er ligesom den her. Jo. Nå, okay. Vi har en ekstra. Fladøsters. Ja. Ja, det er det, vi fandt ud af i dag. Ja. Det er glad, ja, vi kan lige holde dem ved siden af hinanden. Ja, altså, man kan nemt se forskel på dem. Ja, det kan du. Helt sikkert. Så fint. Så det der, det er sådan... Det der, det er stillehavsøsters. Ja. Den er sådan aflang i det. Og så er den sådan takket hele vejen hen. Mm. Og så på den anden side ser den sådan der... Nu er der lige sten på den der, men... Men den hiver nogle ting til sig. Som bygger ja, på sin skal, eller jeg ved ikke, om den bare ligger der. Altså, stenen var der til at starte med, og så er den begyndt at vokse et eller andet sted her, og så den vokser sig større og større og større, og så vokser den så ud af, og så vokser den så helt fast på stenen. Ja, okay. Mange gange, så stenen af, så ryger østersen af samtidig med stenen. Den vokser virkelig godt fast. Ja, det er vildt nok. Ja, så det er forskellen. Den her, den er typisk bare rund. Rund, flad på toppen, og så dyb i bunden, ligesom de andre. Men ved du egentlig, hvad østersen bruger til at bygge sig sin skal? Altså ved du vel, hvad for en form for stof, den bruger til det, eller et eller andet? Næh, nej, det er jo kalk, kan man sige. Det ja. Så det er jo en eller anden form for kalk, den suger ud af vandet. Ja. Så der er nok et eller andet kemisk der, det vil jeg ikke... Det kommer til at være. Det er man ekspert på. Nej, jeg spørger også bare, for det kunne godt være, du lige havde... Nej, jeg ved det faktisk ikke. Det eneste, jeg kunne forestille mig, det er, at det er kalk. Ja. Det jeg ved lidt om østers, det er, at i fjorden, der hvor der er østers, der har man set, at der tager man de der, når østerskallerne kommer op, så danner det sådan nogle tyk lag. Ja. Og dem har man brugt historisk set til at lave, jeg tror det er til at lave cement. Okay. Altså beton, cement. Ja. Ah. Der bruger man vist kalk. Så det er simpelthen så stærkt, at man faktisk kan bruge det? Jamen det er ren, jeg tror det er ren kalk. Ja. Så hvis du giver den noget varme eller andet, så bliver det til kalk. Det er vildt. Støv. Det er noget i den stil. Sæt med sjovt dyr, ikke? Ja. Dem er lige så mange gange lidt svære at åbne. De er sådan helt skarpe ude i kanten. Ja. Så kan man lige jage kniven ind sådan fra side til side. Så lige over der, så åbner den. Bum, ja, smart. Der var vand i. Der var vand i. Så det var heldigt. Så når vi da lige at smage en, den kan vi dele den her. Ja. Jeg troede, der var to, men der var så kun en. Ja, desværre. Lidt anderledes inden i os. Ja, den er lidt mere Den gør sig lidt mere rund, ja. Ja, det er den. Ja, så er den klar til at spise. Jamen, to efter svær, så er vi vist klar, ikke det? Så jo, det tænker jeg. Ingen grund til at have flere. Nå, det er godt nok lidt svært at se der. Måske der, eller hvad? Ja, det var det. Sådan. Og den har også samlet lidt små muslinger på. Ja, der er små muslinger og sten og morgen. Men muslinger, de er da også levende, tror jeg. Ja, det er blommuslinger, de er levende. Ja. Dem kan vi bare smide. Jeg tror, vi skal have den her, den begynder at lugte. Ja. Giv noget mere på den anden side. Ja. Jeg er sikker på, man kan godt spise det råt, så... Jamen, det er det, så man skal ikke være så bange for det. Nej. Det er ikke bare søde kartofler, om de er færdige nu. Det tror jeg, de er. Ja.
Bum. Kom herind i. Hold op. Der er meget af den. Ja. Ja, der er meget, meget kød i. Du fandt jo en kæmpe en i går også. Åh ja, den var virkelig, virkelig stor. Men det var lidt, det er sådan 3 mundfulde næsten. Ja. Med lidt vand fra. Så. Og det er jo faktisk Vene Østers. Dem her. Det var på Vene, vi fandt dem, var det ikke det? Jo, det var det. Ja. Nå, den kan ikke rigtig stå. Den skal bare stå der. Der er sådan en kæmpe sten i bunden. Sådan, så kan vi lave noget af det der... marinade der. Ja, spændende. Den der lige det, jeg skal til. Ja. Den må jeg smide bare ud. Ja, tænker jeg. Det kan vi. Vi får lov til at vokse videre. Stor. Ja. Stor og fed. Præcis. Så vi kan jo sige, at vi er samme sted, som vi samlede dem, så, det, så vi spreder ikke... vi spreder dem ikke ud over hele området. Præcis. Okay, men så tager jeg... Skal jeg lave den der smørsovs-ting? Ja. Skal jeg gøre det? Og jeg laver den her marinade i hvert fald til... Jeg simpelthen ikke vinder med den her lampe. Skal jeg bare holde den inde? Nu tror jeg, jeg slukker den. Ja, den er slukket. Cool. Godt nok. Altså, du... du laver Østers marinaden derovre? Ja, jeg laver Østers marinaden her, ja. Lad os bare snakke om den. Ja. Fordi at, jeg ved ikke, hvor fedt det er at snakke om frosten videre. Ja, ja. Altså, man kan godt spise Østers sådan rå, helt rå. Ja. Men det, de smager bare ikke så meget. De smager bare havvand. Ja. Og så har de lidt konsistent. De er lidt bitter og lidt sure. Okay. Så det har de der tre. Salt, salt, sur og bitter. Ja. Ja. Okay. Så popper vi lidt smag i, så det giver lidt mere. Altså. Bare lidt hyggeligere. Det er det. Det er lidt nemmere at spise. Havet snot glat. Jeg kunne i hvert fald forestille mig, jeg er i hvert fald fortæller for, at vi giver dem en eller anden smag end bare hav. Det skal jo lige smage den. Kan du ikke det sådan helt... Jo, det bliver nok noget til. Det bliver nok noget til. Jeg kan ikke gå og sige... Jeg kan lige bide den over. Ja. Det må man gøre med sild eller et eller andet. Jeg kan jo ikke gå og sige, at jeg ikke kan lide det. Og aldrig har prøvet det. Det kan være, at du bliver helt vild med dem, ja. Det er det. Jeg tvivler om, men det kunne jo være. Nogen kan også godt lide at spise dem, fordi jeg så får lov til at drikke champagne med på dagen. Det er selvfølgelig rigtigt. En god undskyldning. Men overhovedet på, så har jeg en undskyldning til at drikke champagne med på dagen. Det ved jeg heller ikke, hvorfor du siger, at man skal have en undskyldning for at gøre det. Okay. Jeg tror, der kommer lidt sand i vores hvidløgspølse. Ja, det gør ikke noget. Jeg skal bare være med at byde til. Sådan er det, når man laver mad ude. Man kan ikke, det er sgu svært at undgå helt. Så du skal en tur til tandlægen efter. Ja. Sådan det er jo. Ja, det følger med. Så tager det sur med det søde. Sur med det søde. Så ulle. Skalotteløg. Oh. Altså, jeg smider ikke olie i vores hvidløgsmør. Jeg tænker bare, at det er hvidløgsmør, der er det. Ja. Ja, du har lidt forskelligt der. Det ser sgu godt ud. Ja, det bliver virkelig godt. Selv der. Så er det frisk. Jo. Frisk. Hvad fanden? Prøver du at sabotere min madlavning? Der brænder det bare. Det vi ikke bruger, det tager vi med som skrald. Jeg har sgu fået det hele ud. Jeg må ikke være med den. Det er ikke. Hvad er det for noget? Oh, det var bare det der eddike. Jeg mente, jeg havde taget med. Hvad skal du have? Så er det sgu godt fast. Så er det godt fast. Er du svag? Ja. Det du prøver på at sige. Hold da kæft. Og så lidt salt skal der ikke i. Der er jo salt i det der. Ja. Peber, var det ikke sådan? Jo, det er rigtigt. Lidt peber. Så hen er lige lidt peber. Yes. Hvad så? Nå, det er bare, når det bliver mørkt, så kan man virkelig ikke se noget. Nej, det kan man sgu ikke. Det er godt, der er lygte. Jeg vender sig lidt til det lys her, at det er rart at have, ikke? Ja, helt vildt. Det var virkelig godt. Ja. Godt tænkt. Jeg har bare været vant til, når det er mørkt, så det er bare ekstremt svært at... Du kommer rundt i mørket. Du prøver ikke at finde lys, det er bare dig. Ja, det var sådan.
Jeg ved ikke, om vi skal... Nej, det kan vi godt bagefter. Jeg tænker bare, at man skulle have en ret mere træ på, på ilden. Bare for at få lidt mere varme. Der er mere, der er mere der, så vi kan bare gøre det. Læg den her godt ind i gløden. Skal vi gøre det? Ja, det kan godt være. Det gør vi lige. Vi kan lægge den. Ja, der burde være nok varme. Men... Ja, jeg tror også bare, der går gang igen. Altså, den der, den, hvis man nu breaker den. Eller så kan vi gøre måske sådan der. Ja, det kunne man gøre også. Ikke så meget ind. Det er fint. Spænd dem om på, eller hvad? Ja, det er præcis. Så. Klar til den der marinade. Ja. Så spiller den. Sådan. Ja. Så er den blandet. Ja. Så godt tom. Det er i hvert fald en anden farve. Sådan. Så tager vi bare... Hvad er det, skløtteløg? Skløtteløgn, der skal lige ikke være vinter, eller hvad? Jo, men det er bare svært, når man ikke har skærbræt, så... Ja, men det er rigtigt. Men smagen er næsten den samme. Det går vi ud fra. Vi prøver os i hvert fald frem. Tingene plejer at smage bedre herude. Det er det. Hvad er det sgu? Nå, ske. Og der er hummeren her. Naturen, den hjælper os lidt. Ja. Den, det er godt, vind. Den blæser lige lidt, så der kommer ordentligt i gang i gløderne, så kommer der gang i træet. Der er fordele og ulempe ved blæst, fordi at du får en rigtig varm bål, men det går så også hurtigt ud, fordi du brænder igennem rigtig meget brænde. Det er nemlig det. Men det er godt. Så her har vi en lille ske. Så er vi sådan set klar til at spise det her. Yes. Ah, du har nok ret. Mindre stykker havde nok været bedre. Ja. Men beggars can't be choosers. Ja. Sådan er det. Vi havde ikke lige... Vil du prøve at smage den rå først og blive bedt den over, eller hvad? Ja, det kan være, du skal holde den her, så. Skal man bare spise den hel? Jeg tror, jeg skal spise den hel. Jamen... Bid den over? Ja. Jeg aner ikke, hvordan man spiser det. Altså. Det der, jeg fortalte dig om, at skubbe den ind med fingrene. Ja, den franske metode. Ja, nød med den. Okay. Hvad så, hvad siger du? Ej, det er sgu ikke helt, om det er mig. Det er meget saltvand og sand. Jamen, det smager ikke, det smager ikke slemt. Det gør det ikke. Nej, men det smager altså, ikke rigtig andet noget, vel? Altså, nej, men det smager bare lidt af altså, salt. Ja. Og, ja, det smager salt, og det smager lidt af det lugt. Altså, det lugter lidt af hav, og det smager lidt af hav. Jeg ved ikke helt, hvad man skal sige. Altså, det fik slugt sådan en noget saltvand, mens du er ude at svømme. Ja. Men, med lidt konsistens. Det er sgu nok ikke meget fra, at det smager ligesom snot. Altså. Konsistensen er en snotglat. Konsistensen og smagen er snot. Ja, du får solgt det rigtig godt. Ja, jeg tror bare, mange folk de er ikke klar over, at de egentlig godt kan lide snot. Ja, netop. Nu skal du se, fordi at nu er det en helt anden smidt lande ud. Hvad er den, du bedre over? Eller vil du, det er den, jeg bedre over, ja. Jeg smidt bare ud. Så. Men det kan godt være, at jeg spiste forkert. Altså, måske skal man suge. Jeg plejer bare at suge den. Du kan godt skubbe den, men jeg plejer at suge den, fordi jeg så sætter munden på oversiden, så du ikke får sand ned. For der er jo sand på bunden af den. Jamen, det er nemlig det. Jeg tror, jeg fik lidt for meget sand. Ja. Så noget af det så på. Så bare lige ind i der, ja. Jeg fik ikke engang smagt det til, men hvorfor er det godt? Det regner med. Ja. Sådan. Så kan du bare tage den, du har lyst til. Ja. Ja, det er lidt vand fra, så. Så jeg holder her, og så skubber jeg ind med pegefingeren. Okay. Du vil ikke bare suge dem, eller hvad? Ja, det kan man godt, men det er bare, når de er så store, så er det lidt svært at suge. Ja. Ja, det har vi prøvet. Skål. Ja, skål. Det var noget bedre, hva'? Var det ikke det? Det var meget bedre. Meget mere til den der. Ja. Den smager faktisk super godt. Ja, det smager faktisk godt. Det giver sådan en god blanding.
Man kan ikke spise det på en pæn måde, synes jeg ikke. Det er altid svært. Altså, vi har renset dem lidt mere og sådan noget, og haft de rigtige størrelser. Ja, præcis. Ja, lidt for store, de her. Det er de nok. Det er, noget, det er en ordentlig mundfuld i hvert fald. Ja, men det er det, sagde jeg. Men altså, den smager faktisk godt. Ja, det jeg synes, det smager godt sammen med alt muligt. Så kan du prøve at smage den der. Skal jeg tage den, eller? Ja, jeg har smagt mange andre. Okay. Det kan godt være, der er for meget løg på den der. Det er lidt løg. Så. Se, om vi kan smage forskel. Altså, hvis jeg ikke tager helt fejl, så synes jeg faktisk, at den er sådan mindre salt. Ja. På en eller anden måde. Ja. Jeg ved ikke, om det er måske bare mig. Ja, det er jo bare mig. Ja. Jeg ved ikke, hvad forskellen er sådan rigtigt. Næ. Godt nok. Ej, det var faktisk lækkert. Det kan jeg godt lide. Det vil jeg gerne have igen. Jamen, det... Jeg kan også skide godt lide det. Jeg er ikke så vild med det sådan al natural. Det har du ikke. Man kan godt lide det, når der er marinade til. Ja. Altså stadig ro, men med marinade. Man kan lave dem på mange måder. Man kan også... der er mange måder at lave på. Ja. Nå, det bliver spændende at se. Sandhed og sime. Om den er rød. Hvis den er rød, så er den i hvert fald kogt. Det må man sige. Og det er den jo. Det er den i hvert fald. Sådan, man. Og den har ikke fået for meget heller ikke. Og se, hvor dejligt det var. Det ser faktisk lækkert ud. Ja, ikke? Det er bare der, hvor der har været ro. Øj, det smager godt. Skal vi have det der smør til? Det er næsten ikke nødvendigt, altså. Jeg har ikke lavet det, jo. Vi har bare ikke rigtig noget sovs. Blandt det her i. Jeg har tallerkener her, så der smider jeg lige noget af det her kolde sovs i. Salat. Jeg henter lige nogle ting og så. Salat og... Det er vaskevægt det her. Det kan vi godt spise, som det er. Stik det her. Får lige lidt for meget. Ups. Jeg tager det meste kødet ud af den. Så var det over. Og det er krabben. I krabben, ja. Ikke helt spredset, nej. Nej, jeg får lige lidt for meget, men det er okay. Det smager sikkert okay. Lige fået lidt let for meget, godt nok. Ja, okay. Jeg er nok blevet hårdkogt. Hårdkogt. Så. Ikke desto mindre, så er der i hvert fald kød ind i. Ja, der er. Det er jo så taskekrabben. Taskekrabben, ja. Viser det gode her. God kød. Ja. Der er ikke så meget kød i bunden af den her. Det er det bedste her. Ja, jeg har fået lige lidt for meget varme. Jeg har heller aldrig prøvet at lade på bål før, men det er okay. Får det lidt mad ud af det. Det er sjovt, det er så gulligt, det kød derinde. Ja, det er lidt anderledes end det kød der. Ja. Det er også godt.
Sådan, så kom der da lidt. Det kan vi smage. Sådan, den der, den kan vi ikke sådan. Der kommer der ikke sand på. Det var meget træet på den. Ja. Sådan. Så skal vi lige servere det lidt her. Mm. Så bræt her. Der kan vi lige smage lidt. Der er ikke meget, men der er det lidt. Der er en lille smule, ja. Præsentationen, det er ikke vores stærkeste det her, men jeg viser ikke med øjnene her. Nej, det er med den primitive madlavning, ja, vi er i gang med. Nej, de har lige sådan, skorpen har fået for meget. Ja. Det ene har ikke fået nok, men så er det der imellem. Det er perfekt. Så det spiser vi. Ja. Den del er det. Den del er... Nå, det er lidt svært. Nu gør den lidt bedre. Det gode ved, at der er så meget sukker i det, at det karamelliserer udvendigt, så er det nemt at få skallen af. Ja. Det er svineri. Ja, det er lidt svært. Ja, det er det. Jeg spiser det sådan rejst derfra. Nu skal jeg lave noget ris derfor. Lidt nemmere at håndtere i hvert fald. Ja. End lige sådan noget her. Se, det kan være, at der er en af dem, der bare bliver rigtig god. Ja. Kan være, man er heldig. Mm. Men det svære ved dem her, det er jo, at... Jeg ved ikke, vi får altid brændt hul i vores sølvpapir. Ja, vi får for meget direkte varme. Ja. Ja, det er rigtigt. Vi skulle nok have... Den her, den er rigtig god. Den her er helt perfekt. Den har ikke fået for meget og ikke for lidt. Nej. Cool. Så det er godt, så får vi det imens et eller andet. Men det kan være, at den er lagt i lidt mere indirekte varme. Ja, det tror jeg, den her har. Så. Den er ikke for nok. Ja. Det må smage lidt af hav. Brugt en masse energi derude, og så bliver man bare sulten, når man kommer ind. Præcis. Ikke særlig succesfuld. Det kan så godt anbefale sådan ret her.